Jamen, genoptræning går ud på, at man som borger har været ude for et eller andet funktionsnedsættelse. Der er sket et eller andet med ens krop, som gør, at man ikke kan det, man har kunnet. Det er bevidst valgt, at vi har prøvet at lægge de her centre tæt på, hvor der er nogle andre træningsfaciliteter. I Bramming ved et stort idrætscenter, og i Ribe, hvor det er nede på det gamle sygehus. Og så her på Gammel Varnevej, hvor vi er tæt på Svømmestadion Danmark og Fitness.dk. Vi vægter kvaliteten meget højt. Vi har lavet nogle kvalitetsstandarder inden for de kategorier, vi genoptræner. Og dem sikrer vi løbende bliver opdateret, så vi hele tiden har den viden, som er opdateret på de faglige områder. Det betyder ikke, at vi træner efter en opskrift, men vi tager meget udgangspunkt i, at den træning, vi skal have, den skal være evidensbaseret og skal bygge på det man ved i dag virker. Den første gang, jeg kommer herned, der henvender jeg mig i skranken, og man bliver så tildelt en fysioterapeut, som for mit vedkommende har jeg beholdt vedkommende igennem hele forløbet. Og vedkommende har nogle papirer, hvor man kender sagen, og ud fra den bliver der så tilrettelagt en individuel træningsplan, som man så følger ud fra, hvordan det ellers går. Det, som jeg har specielt lagt mærke til, det er, at man sparer rigtig meget med hinanden, og at der er ikke nogen følelse af, at det er rutine. Det er meget individuelt og enormt veltilrettelagt. Man er faktisk lidt kongen hos den fysioterapeut, hvor man kommer. Og jeg har nogle gange følt, at fysioterapeuten gik lidt mere op i mit ben, end jeg selv gjorde. Og så kan man jo ikke få det bedre. Altså, det kan man bare ikke. Jeg vil sige, at trygheden her og den individuelle behandling her på stedet, og så ekspertisen, og det, at man lytter, det gør bare, at det er et fantastisk sted at komme. Jeg vil ikke sige, at jeg kommer til at savne det, men det er tæt på. Altså. Vi opdeler dem lidt efter nogle standarder, afhængig af, hvad diagnosegrupper de kommer med. Og så derefter så vægter vi, hvor de passer ind i på vores hold, og hvilke andre medborgere de vil træne godt sammen med. Og så derefter så bliver de puttet på et hold og træner sammen med dem. Og så får de en vis pakke, eller hvad kan man sige, udleveret, og så træner de ud for det. Nu er det sådan delt op, at vi ikke har alle faggrupperne alle terapeuter har ikke alle grupper. Så min dag er primært delt op med, at jeg for eksempel har meget knæ og ryg, og det er sådan det, jeg er specialist indenfor. Så terapeuterne, eller borgerne er på den måde sikret, at de møder en terapeut, som har meget interesse inden for det område, og så er veluddannet inden for det specifikke område, man nu fejler. Det kunne for eksempel være ryg, det kunne være hofte, det kunne være knæ og ankel, eller det kunne være skulder og albue. Og så har vi selvfølgelig hånden, som vores ergoterapeuter tager sig af. Jamen, jeg går til genoptræning, fordi at jeg her til sommers rev mit korsbånd over til en fodboldkamp. Så har jeg fået en operation, og jeg har fået syet menisken. Målet med genoptræningen er, at jeg skal kunne spille fodbold igen. Jeg har ikke rigtig været skadet før, så jeg tænkte, at det kunne ikke rigtig ske for mig, det her. Jeg har hørt om andre, der har mistet deres korsbånd, men jeg tænkte, det sker ikke for mig. Men så skete det så alligevel, og så må man jo bare tage den i hårde hånd, og så starte den genoptræning der. Min første oplevelse var, at de var meget positive og venlige og udadvendte. Og ja, jeg synes, de tog god tid omkring mig. Sådan forklarede, hvad der skulle ske, og hvorfor jeg var her, og hvorfor de forskellige øvelser er gode for mig. De første øvelser, jeg laver, det er lidt mere basale øvelser. Og så er det efterhånden, som at jeg kan lave de øvelser, bliver der bygget på og lavet andre øvelser, som udfordrer mig mere. Test, det kunne være spørgeskema til knæet. Der er sådan lidt omkring, hvordan man selv har følt knæet har været. Om det har været stift, om det har været hævet. Så er der nogle spørgsmål i forhold til nogle aktiviteter, om de er smerteprovokerende og hvor meget de er. Så er der noget generelt omkring dagligdagen, besværen igennem den, og hvor meget det påvirker ens livskvalitet, altså hvor meget man går og tænker på det sådan til dagligt. Det kunne være inden for knæområdet for eksempel. Så har vi så nogle andre tests, de mere fysiske, hvor vi ser en person, hvor mange gange de kan rejse og sætte sig på 30 sekunder for eksempel. Det er en af de tests, man gradvist kan evaluere på. Det er en god måde at vise dem, om der er sket nogen fremgang, og om de kan genkende til den her fremgang. Nogle gange kan man ligesom godt glemme de gode ting og fokusere på de skidte ting. Så det kan være en god måde at illustrere, hvor fremgangen har været. Jeg har i de sidste 3, 5, 7 år måske
gået og haft ondt i mine skuldre, og ikke ville gå til læge, fordi at jeg havde set mange, der er blevet opereret, og det hjalp bare ikke. Så jeg har bare fået at vide, så må du bare leve med de smerter, og det har jeg egentlig gjort. Det ærger mig lidt i dag, fordi havde jeg bare gået herud, så kunne jeg have trænet op for mange år siden. Så jeg er blevet lidt klogere. Men nu er jeg jo så kommet herud og har været heldig, fordi der gik ikke ret mange gange, så kunne jeg faktisk allerede begynde at mærke, at det hjalp. Jeg har selvfølgelig selv skulle træne en del, men har så også fået rigtig meget hjælp herude, så jeg kan sige, at jeg er meget positiv over det her, og jeg synes, det er et rigtig godt forløb. Det ender i hvert fald med, at jeg ikke skal opereres, fordi det er snart, som det skal være. Selvfølgelig skal jeg nok også selv følge op på det, fordi ellers så går det nok tilbage igen, men det har været en meget positiv oplevelse, det her.